mellem Stjernum by og så venstre skæld. De kaldte Stjernum venstre hie. Og så på den anden side, der lå venstre øster hie. Det var ja. Ja, det var det, vej. Og der blev flyttet. Vej blev flyttet længere ned. Eller der blev flyttet. Der gik norden om Nørregård. Men så kan du se på et stykke søen om Nørregård. Og der var sådan, der går der rygt om, der er store stien i Stjernum. Restauranten stod hen ved friskolen der. Ja. Der stod en stor sti. Flere restauranter og en kæmpe sti. Det var sådan en larvikit, der kom med isen. Og derfor navnet Stenum, det betyder om stenen eller stenområdet. Man kunne sætte der helt fra Aalborg. Der er en stor sti. Men efterhånden så sagde jeg nok noget. Og så skål hun, de kunne se, at jeg var et skål, de lavede en skærvogn til Bjernbanen. Nå, sprængte den? Ja, der var nogle svenskere oppe, og men så stod jeg i avisen, at nu er der væk stjern. Men det var der ikke, for jeg kunne håbe, at når jeg gik i skole, da jeg gik forbi deroppe, og så der var jeg i skole med de her piger, og jeg var et par uger ældre med, så jeg fulgte med i skole, og så, da jeg stod stille, kan du prøve at høre lige, kan du høre, der skralder ind? Nå, det er sådan noget. Ja, det er så stor, så der går helt til Amerika, og til for de skuerne derovre, nej, det er ikke. Og piger, hey. Ja, jeg blev en sending, men når jeg træffer ham og fortæller det, så løber jeg op, det kan jeg håbe. Ja. Og der var jo lærer Jensen og lærer Bakkesen. Bakkesen, han var jo en farmor til senere borgmester Jens Bakkesen her i Løbenborg Kommune. Det var Olav Bakkesen. Og så var lærer Christian Georg Jensen, og han var jo bror til ham, billedhuggeren i Vrensted, Olof Jensen. Mm. Og de var gift med hver sin søster også. Nå. Så det var sådan set dobbelt familieskab der. Så den kendte han rigtig godt. Og så kørte jeg barnevogn med lærer Jensens tvillinger. Men de er døde begge to. Og det er sådan lidt sært med at se begravelse med nogen, man har kørt i barnevogn med. Ja, det er trist. Men det er sådan nu, det skal man jo tage med, selvfølgelig. Ja. Men det var simpelthen så ingen skole. Og for der var nok, det var Torvald Margaard. Ja. Og Anna, de overtog jo Annas hjem. Torup gård hed den. Det var lidt længere øster på Markvej her der. Og så kom de jo, de var begyndt at gå i skole i Børlum. Så kom Maria, hun kom så i min klasse. Og så siger hun jo så, at hun også skal have bank. Ja, det får vi den her i Stjernum skole. Det får vi i Børlum. Det var jo i Tossisk skole der, det var jeg tager Rivningsskov, eller hvad jeg tager. Jeg tog vist navneforandring. Jeg havde den rundt til at bøge med. Men han kom til at Rivningsskov. Jeg var vist så for så vidt dygtig nok, men han var så hissig. Han ville banke børn samtidig. Det var en skrækkelig noget. Ja, det var en skrækkelig noget. Jamen det kan du få ved, altså Knud Gårdbo. Ja. Han er jo cool til ham. Og Axel bror jo. Ja. Ja.
jeg tror ikke, det var så galt i skole, men de var både to med her mere lyst til at fortælle historier, end det var i højrevis regning og dansk.